tror altså, det er lidt svært at kende et hardt brød. Ja, men jeg tror godt, at jeg lader dig skole, at jeg lader dig skole, og så har du sagt, at jeg tror, at jeg skal blive godt skole, det er det. Jeg har været her. Ja. Det er en sindssyg storm i torsdags. At vi er faktisk så vores træner hjemme, ikke?
også højt op. Hej igen. Åh, åh, blunder ikke. Okay, det
Facebook. Han har man stadig hjemme på. Han sagde, hvad har han, om den stadig sidder der. Ja. Nå, for helvede. Det er så sjovt.